Jeg fatter ikke, at ingen kom for at sige farvel. Jo, det fatter jeg faktisk godt, for jeg har ingen venner. Jeg er din ven. Også mig. Og desuden er det et nyt kapitel for dig. Du har fået et spændende nyt arbejde, og de sørger endda for, at du har et sted at bo. Det er alt sammen rigtig dejligt, farmand. Men jeg ser nu alligevel frem til at få mig nogle nye venner. Jeg er sikker på, at du får masser af nye venner på din egen alder. Ja, jeg får så mange nye venner, at de ikke engang når at opdage det. Mine nye venner! Åh, nej! Ah, du må være Onion, kaffelatte, virksomhedens vicedirektør. Vi er glade for at have dig ombord. Ja, jeg er også rigtig glad for at møde dig, herre. Okay, men du skal nok hellere se mig som en ven end din herre. En ven! Ja, en ven! Hey! Så er det nok! Hvis du vil beholde dit arbejde, så får du den her på renseri omgående! Lad os så få vasket isen af min herres jakke. Åh, man. Den maskine æder altså alle mine mønter. Hvordan skal vi kunne spille i finalen i aften, hvis jeg ikke kan få vasket de her trøje? Du er mere end velkommen til at dele min vaskemaskine, hvis du vil. Lad os sætte den på høj varme, for de trøjer ser beskidte ud. Værsgo, min herre. Tak, Onion. Det var en uheldig begyndelse. Ja, men jeg håber, vi kan se bort fra det lille uheld og blive gode venner. Hvad nu det? Det er din jakke. Det her? Ja, var den ikke rød? Det kunne være et smart nyt look til dig. Hmm? Hjælp folk uden pris. Vi gør det kun på gavmild vis. Hjælp folk uden pris. Tak fordi hjælp på gavmild vis. Hjælp folk uden pris. I alt man nødt for træet her på gavmild vis. Hjælp folk uden pris. I har gjort, at jeg nu kan gå fri. Nej, du kan ej. Jeg så det hele. Hjælp folk uden pris. Vi gør det kun på gavmild. 145, 146, 147, 148 takkekort. Se, det føles godt, ikke? Ja! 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 Der er det ikke. Hvad? Hvad er det, du laver? Jeg udruer. Okay, lille fugl. Nu er det tid til at sige farvel og have det sjovt som voksen. Jeg har pakket din bamse og tæppe. Husk at ringe til os hver dag, okay? Flyv! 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 Ulykkelig person! Hey, luk mig ud, så jeg kan danse ordentligt. Selvfølgelig, her. Woo, fri! Hey, den fyr var forbryder, og nu er I forbrydere. Ah, jeg sagde stop. Nu anholder jeg jer bare endnu mere. Han kommer noget, der rykker, han hedder... Rykker!